Så er det søndag, og der er halv varmt i dag, par 20 grader. Ja, de siger godt nok 20 grader i vejrudsigten, men det føles varmere. Jeg tror, det er 24 her. Men nu står jeg også i solen. Hornbæk. Det er de blå. Og det er ikke Hornbæk fra Nordsjælland. Jeg måtte google det, første gang jeg hørte om det. Det skulle ligge i Randers, eller altså, jeg ved ikke, om det ligger lidt uden for Randers, eller om det er en bydel i Randers. Så kendte jeg altså ikke i Randers. Der er sikkert ret meget, jeg har været i Randers. Max 3-4 gange i mit liv. Men det er en kamp i Jyllandsserien 2 mellem Hornbæk i blåt og de zebrastribede. Ja, hvem er det? Det er selvfølgelig Aalborg Chang. Og vi er her på Changs bane. Og i dag der er jeg gået over på den modsatte langside i forhold til, hvor jeg var sidst, fordi det, her kan jeg stå lidt for mig selv. Men det er sådan en ståplads, så det kan godt være på et tidspunkt, jeg går over på den anden langside, så jeg kan få lov at sidde ned og slappe lidt af. Her kan vi rigtig se stadion. Topmoderne stadion med hele 2 sæderækker. Måske 500-600 sædepladser. Helt vildt luksuriøse forhold for en Jyllandsserie 2 klub. Ja, der er lidt flag her, der faktisk er i vejen. Men over på den modsatte langside, der er det jo så de der skure reservebænkene, der er i vejen. Det lader jeg mærke til sidste gang, så må det slet ikke se ud over dem. Det var en topkamp i Jyllandsserien 2. Nummer 1 og nummer 2, faktisk. De ligger af point med 13 point hver. Jeg mener, Hornbæk de har den bedste målscore. Eller også er det indbyrdes opgør, for de vandt jo 3-2 på hjemmebane Hornbæk i første runde. Men nummer 1 og 2 er det. Hvad skal ikke topbrag? Men begge klubber har vist svaghedstegn på det sidste, fordi de startede som lyn og torden begge to. Chang vandt 4 ud af de første 5 kampe. Tak det faktisk kun til Hornbæk i den første. Men så er de så sidst par kampe, der har de spillet en uafgjort og tabt en. Tabte til Løgstør sidst, jeg var herude med 4-3 i et brag af en kamp. Så spillede de 2-2 mod LKB i Gistrup i sidste uge. En kamp, der var på TV Fritid, som jeg så der. God service ud. Og Hornbæk, ja, de startede også med lyn og torden. Jeg tror, de vandt de første 4 kampe, men så tabte de lige pludselig 2 i træk. Men nu er de kommet på sporet igen. Men ja, det lignede de 2 tophold i starten af sæsonen, men nu er de vist svaghedstegn, så er det sådan lidt tvivlsomt. Fordi vi har nogle hold, der kommer med rasende fart bagfra. Blandt andet Løgstør, der kommer helt ned bagfra, der lige pludselig har en god stime. Og Aalborg KFM, der er kommet rigtig godt i gang. Og blandt andet slog Hornbæk 4-1 på hjemmebane ude i Hasseris. Så det er slet ikke nogen selvfølgelig, det er de 2 hold her, der kommer til at kæmpe om oprykning. Men lige nu ligger de 1-2. Men det ser ud som Løgstør og Aalborg KFM også har tænkt sig at blande sig. Og jeg vil heller ikke afvise en hold som GU. De er også kommet meget godt i gang. Det eneste hold, jeg vil afvise helt, det er Sæby og så LKB Gistrup. De er ved at være lidt for langt efter. De skal kæmpe for overlevelse. Selvom de begge to er rimelig gode hold. Så helt altså tror jeg, at Sæby rykker ned. De er gode nok, Sæby. De tabte også kun 2-1, da jeg så dem her mod Aalborg Chang for noget siden, men det er som, de lige er lidt dårligere end de andre hold. Så er der næsten 1-0 god redning. Ja, modsat sidst, jeg var ude på Chang, så har jeg altså ikke lige en holdopstilling her. Men jeg kan så huske nogen af dem, fordi at jeg fik holdopstillingen sidste gang, jeg var herude. Oha! Hård takling. Og nieren. Ham den stribede. Det er i hvert fald ham, der de kalder Horse. Er det Andreas Horskær, han hedder? Det tror jeg det nu. Det er i hvert fald Horskær, at nu er Andreas.
navnet. Ja, han slog sig der, det gjorde de begge to. Håber de bliver friske igen. Ja, vi kan se, at Hornbæk-spilleren, han blev hjulpet på banen. Så han er nok ikke ligefrem klar til at spille videre. Og Horskær, som jeg mener det er, nummer 9, han ligger stadig nede. Han ser bestemt heller ikke ud, som om han er klar til at spille videre. Vi kan se, at han bliver båret fra banen. Så det ligner desværre en slem skade. Så måske ikke kan holde ham ude et stykke tid, måske endda resten af sæsonen, fordi der er jo 7 kampe tilbage. Vi er halvvejs, der har spillet 7 ud af 14 kampe. Og det er så 8. runde, det her. Turneringen vender nu. Nu starter vi med at spille alle mod alle igen. Med modsat fortegn, dem der har hjemmebane i den første kamp, har udebane her i returrunden. Ja, ser desværre ikke så godt ud. Jeg tror, det er ham der Horskær, som ellers synes er en meget god spiller. Så er vi i gang igen. Og nu skal jeg prøve at se, om jeg kan huske, hvem der er hvem på chancehold. Jeg kan ikke huske alle sammen. Men målmanden hedder Mathias, kan vi høre. Mathias Sørensen, et eller andet, hedder han. Han har også mellemnavn, mener jeg. Kan ikke huske hans mellemnavn. Og ham der fireren, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, det er... Men han er i hvert fald midterforsvarer. Så er der ham treeren, er han med i dag. Ham den anden midterforsvarer, ham den tidligere Sundby-spiller. Jeg kan ikke lige få øje på ham. Sekseren, det er ham der... Ja, lille andet... Kan jeg dårligt huske, er det Skov Nielsen eller sådan noget, han hedder? Det er i hvert fald ham der playmakeren. Jeg kan godt se, jeg kan ikke huske alle navnene nu. Nummer 12 kan jeg huske, han har... Det lavede de sjov med på TV Fritid, ham med den sjove frisyrer. Han har også et sjovt navn. Han hedder Morten Kok. Dog med K-U-K, ikke Krok. Morten Kok Jensen. Og han har nogle rigtig gode hjørnespark. Og indlæg, faktisk også en af deres bedste spillere. I hvert fald efter hvad jeg har set. Så løber han også meget. Faktisk meget, meget god spiller. Der var Morten Kok. Træeren, det er ham der, den tidligere Nørre Sundby-spiller. Åh, jeg har allerede glemt hans navn. Jeg håber mig ikke så god til at huske navnet. Jeg kunne gå ind og se på JBU's hjemmeside. Der står der sikkert holdopstillinger inde. Ja, det er Skov, han hedder ham der, nummer 6. Er det ikke Skov Nielsen, han hedder et eller andet? Er ikke offside? Det går ud. Altså fik jeg åbnet op for DBU Jylland, og det er min tante, holdopstillinger derinde. Problemet er bare, at jeg kan ikke, i og med at jeg bruger telefonen til at filme, så kan jeg ikke stå og læse samtidig. Men hvis der er et spilstop, så kan jeg kigge på den. Men det er Konnerup, han hedder ham, der nummer 3. Tidligere er Sundby og nummer 4, Vinterberg. Det var sådan, det var. Nu kan jeg godt huske det, nu jeg hører det. Det er så Vinterberg nummer 4. Kommer det her, ja.
Morten Krok. God stikning der til 14'eren, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Malte Laursen skulle han hedde nummer 14. Det har jeg lige slået op. Det er meget smart, det her. Det er Malte Laursen der, nummer 14. Ind til Emil Skov Nielsen. Og så kommer der så et skud fra... Ja, var det Morten Kok? Morten Kok til Emil Skov. Adresseløs aflevering. Ja, Hornbæks holdopstillinger, de står vist også derinde, tror jeg. Jeg har bare ikke lige kigget på den, for jeg er travlt med at holde øje med. Aalborgs chance. Så har Morten Kork chancen fra en spidsvinkel. Den bliver selvfølgelig blokeret. Så er det endnu ingen, der har slået sig. Frispark til Chang. Vi kan se, der er kommet en ambulance. Det er jo ikke et så godt tegn. Tyder på en alvorlig skade. Han ligger også stadigvæk ned derovre. Jeg tror, det var Horsk her. Det er også hårdt sammenstød, de havde. Uha, det kunne være en stor chance, hvis når du er ind. Er der ikke frispark der? Jeg er ærgerligt med denne tilsyneladende alvorlige skade. Omkøb en spiller, der er i god form. Stort handicap for Chang. Ikke blot i dag, men også i de kommende kampe. Hvor han selvfølgelig ikke kan være med, det kan man næsten sige sig selv. Hvis han skal hente sig en ambulance, så er vi i hvert fald oppe på et par måneder stop mindst. Forhåbentlig ikke så meget mere. Kan jeg håbe, at det ikke er så slemt, som det ser ud. At det meste er et slag. Ja, det er godt nok en scoringstavle, men den er ikke i anvendelse. Chang, 1912. Jeg ved ikke, om lystavlen eller scoringstavlen er fra den gang. Den er i hvert fald gammel. Langt udspark igen fra Nikolaj Erikslev, som det vist var, han hed målmanden. Der er Malte, der fik brudt der. Jeg vil ikke se, der er en bord derovre. Ja, nu er det ikke, fordi jeg skal svælge en skade. Det er ikke, fordi jeg har tænkt mig at komme med nærbilleder af, når han skal bæres ud. Eller. Men jeg synes også, jeg skal fortælle, hvad der er sket. At det er en spiller, der er skadet, der er kommet en ambulance. Men jeg har selvfølgelig ikke tænkt mig at tage nogle nærbilleder. Det kan jeg jo heller ikke med det dårlige zoom, jeg har, så det giver sig selv. Ja, det er en lidt stille forestilling indtil videre. Jeg måske håber, at der er lidt mere gang i den. Men det er også varmt i dag. Ja, relativt varmt, par 20 grader. Men vi så den kamp i går ude i Vejgaard. Der skete der heller ikke ret meget i første halvleg. Det er som, de måske sparede kræfterne til anden halvleg. Det kan også være, de gør her. Anden halvleg var så ret god ude i Vejgaard. Der satte Vejgaard virkelig pres på og rent fuldt fortjent over Vandløse 1-0. Var måske ovenkøbet for lille sejr. Kan have chancer til 3 mål i anden halvleg. Ja, jeg kan se på modsat langside, der er der en knægt i en Juventus-trøje. Og jeg kan se, at det er en Juventus-trøje og ikke en Chang-trøje, fordi Juventus de er hvide på ryggen, hvor Chang er sorte på ryggen. Men hvis man er Chang-fan, så kan man også godt tage en Juventus-trøje på, for de ligner jo næsten, bortset fra ryggen. Men fronten ligner i hvert fald med de sorte-hvide stribede. Nu er jeg selv Juventus-fan, det må jeg indrømme. Det
giver mig også lidt ekstra sympati for Chang, fordi jeg synes, de har nogle fine trøjer. Ja, nej, Chang er selvfølgelig ikke Juventus. Derfor kan man godt synes, det er sjovt. De spiller næsten i deres dragter. Men jeg hæpper jo ikke på alle hold, bare fordi de spiller i sort og hvidstribet. Jeg hæpper ikke på Køge, for eksempel. Jeg hæpper heller ikke på Udinese. Jeg hæpper heller ikke på Newcastle. Men nu er det lidt nævnt noget andet med Aalborg Chang. Det er trods alt en lokal klub. Så er jeg lidt større incitament for at hæppe på denne, end for at hæppe på Køge eller Newcastle. Kom så, Morten Kok. Den er god. Og der har vi scoring. I gang er det Morten Kok, der ligger op. Han har ligget op til rigtig mange mål. Og nummer 11, hvem er nu det er? Er det ham, der hedder Kasper Dus? Jeg er ikke helt sikker. Eller var det Anders Nykort, der har nummer 11 uge? Jeg kan ikke rigtig huske det. Det er enten en Dus eller Nykort. Kasper Dus hedder han vist. Enten Dus eller Nykort. Ham der Nykort. Jeg tror, det var Dus, der scorede. Jeg mener, at det er ham, der har nummer 11. Han scorede også til 1-0 sidste gang mod Løgstør. Godt gennemspillet angreb. Flot assist af Morten Kok. Ja, inde på JBU, der står der godt nok, at det er ham der Nygaard, Anders Nygaard, er det ikke det, han hedder, der scorede. Det er ham, der har nummer 11. Og sidste gang, der var det Dus, der havde nummer 11, så jeg kan ikke helt finde ud af det. Jeg ved ikke, det er ikke sikkert, de har faste numre. Eller også bare meget huske forkert. Godt klæret af Vinterberg. Jamen, jeg tror, det var ham der Nygaard, der scorede. Det er i hvert fald Morten Kok, der lagde op til det. Morten Kok Jensen. Ja, den ligger godt til ham der Malte der, hvis efternavnet allerede er glemt. Okay, forsøg. Det er fortjent føring til Chang. Flot, Frederik. Han er god i luftspillet i Vinterberg. Han er også høj, nummer 4. Den sidste gang mod Løgstør, der havde en lidt problem, når de spiller i dybden. Men det passer også meget, at sådan en høj spiller er rigtig fysisk stærk. Måske er han ikke lige den hurtigste i accelerationer. Men så må man jo også på en eller anden måde bakke op om ham, så han ikke kommer i de situationer. Der er ingen tvivl om, han er en stærk forsvarsspiller. Men sidste gang havde han i hvert fald lidt svært mod ham der Røge fra Løgstør, som skulle have hattrick. Han var simpelthen så hurtig. Men det var hele Chang's forsvar, der havde problemer med ham Røge. Jeg tror jo, at han er topscorer i Jyllandsserien 2. Han scorer hele tiden, ham der Røge. Han har vist nummer 9 hos Løgstør. Jeg vil sige, hvad laver han i Jyllandsserien 2, når han scorer så mange mål? Han scorer næsten op og spilles 2. division eller sådan noget. Det tror jeg godt, han kan. Røge, nummer 9 hos Løgstør. Der er altid kraft og saft bag hans spark. Målmanden, jeg tror han er 2 meter høj og vejer nok også ikke under 100 kilo. Stor mand. Er Vinter, bliver han kaldt Vinterberg, og Konnerup bliver kaldt Connor. Det er til at finde ud af. God stikning der. Oha. Ja, med de stærke ben, han har målmanden, så kunne han sikkert også være en god cykelrytter. Han kan træde mange vat, tror jeg. Med den kraft over hans spark. Nummer 10, det er Dus. Ja, så var det Nygaard, der scorede. Det er fordi Dus, han står godt nok i Holstein, men der står ikke noget nummer på ham inde på DBU Jylland. Så det er Kasper Dus, der har nummer 10, og så er det ham der Nygaard, der har nummer 11. Og så har Horskærne vel nummer 9, men han er så desværre skadet. Og ikke længere med i kampen.
Men jeg synes, Chang, de spiller godt i dag. Men det gjorde de også mod Løgstør i starten. Kom foran 2-0. Så gik der kaos i den, så tabte de 4-3. Så det er for tidligt at glæde sig, men det ser godt ud indtil videre. Men jeg synes, Chang, det er et godt fodboldhold. De er stabile. Jeg har ikke set dem spille en dårlig kamp endnu. Heller ikke mod Løgstør. Der synes jeg ikke, de var dårlige, selvom de tabte. De var bare for meget gavehumør nede bagi. Men de spillede egentlig også udmærket fodbold mod Løgstør. Og så har jeg set dem slå KFM 1-0. Jeg så dem slå Sæby 2-1. Også solide præstationer der. Det er et solidt hold. Jeg tror også, de har en højere gennemsnitsalder end mange af de andre hold. Mange spillere, de ser ud som de er sådan omkring de 30, i hvert fald op slut 20'erne. Det er ikke ligesom KFM, hvor de nærmest er 16 år alle sammen. Det er en overdrivelse. Men jeg tror, at KFM, de har en gennemsnitsalder på 21 eller sådan noget. Ja, Morten Kork fik lige lov til at drikke af linjevogterens vanddunke. Venlig da linjevogteren gav lov til det. Men han sagde også, at når det er varmt, så skal vi selvfølgelig sørge for, at spillerne får noget vand, så det vil han jo ikke modsætte sig. Men det er fint nok, at dommertrioen også kan dele vand med spillerne. Det er lidt varmt i dag, altså. Det kan godt være, der kun er 21 i sol, men så er der vel 24, måske 25. Altså i skyggen 21, tror jeg. Og så er der, skal nok være 24, måske 25 i solen. Jeg har sørget for at få solcreme på i dag. Det har jeg ikke fået på ude i går, ude i Vejgård, da jeg kom hjem, der var helt rød i hovedet. Så i dag har jeg husket at tage solcreme på, inden jeg tog herude, fordi der er også skarp sol i dag. Og lune temperaturer. Der er så offside, er det ikke det? Åh, oh, det er der. Højner nummer 5. Hossang under pres der. Elveren skarpe driblinger og gode aflevering der med ydersiden. Men der bliver blokeret i forsvaret. Af Konnerup, så sparker Morten Kork væk. Ja, 1-0 bestemt ikke nogen sikker føring, selvom de har domineret. De så sidst, hvordan de førte 2-0, så tabte de 4-3. Men de lavede også et udmærket comeback i midtugekampen. Var det tirsdag, de spillede eller sådan noget? Den var på TV Fritid ude i Gistrup. Der var de bag både 1-0 og 2-1, og fik 2-2 mod LKB. Hvilket i øvrigt også var et færre resultat, fordi det Chang havde nok mest spil og flere chancer. Men så førte Gistrup så 2 gange, så det kan gå lige op. Det Gistrups målmand stod en god kamp der. Så skal han have Mathias Sørensen. Hvis mellemnavn jeg lige har glemt, han hedder også et eller andet til mellemnavn. Ja, det er ham, der har nummer 7, og det er første gang, jeg så ham, der tænker, er han markspiller eller hvad? Hvorfor har han nummer 7? Og det er også, fordi han er rigtig god med fødderne. Så tænker jeg, han ligner sådan en, der faktisk er markspiller, og så bliver sat i mål, fordi han måske... Det kan være, der har været afbud for målmanden, og så kan det være, at de har sat ham på mål, fordi han er den bedste til at stå på mål af markspillerne. Men det viser, at han er faktisk rigtig målmand. Han er bare rigtig god med fødderne. Han ligner en markspiller, når han har bolden med fødderne. Rigtig god. Han kunne sagtens spille ud i marken, det er jeg sikker på. Jeg har ikke lige tjekket på tiden. Jeg tror ikke, der er ret lang tid tilbage i første halvleg. Men der er nok lagt 5 minutter til, fordi at vi havde den der skade. Vi udtager ambulancen kørt, det har jeg slet ikke lagt mærke til. Jeg ved ikke, om han kommer med i ambulancen. Jeg kan håbe, at han ikke går, for det er lidt tydeligt på, det ikke er så slemt. Men jeg lader faktisk ikke mærke til det, men jeg lader tro, han har kørt med. Ja, da jeg var ude at se Freja, eller ikke Freja, det var Vejgaard, ikke i går, men for et par uger siden, der var der også ambulance, men det var en tilskuer, der fik det dårligt. Så der har været et par kampe, hvor vi har været uheldige med, at blive tilkaldt ambulancer. Det vil vi jo gerne slippe for. Så kommer toget igen forbi, som det gør jævnligt her ude ved siden af chancebaner. Ligger langs jernbanen.
nede i dalen. Der er bjerge på begge sider. Ej, det er ikke bjerge. Bakker. Høje bakker på begge sider. Så det ligger sådan set i dalen lige i starten af det, der hedder Østerådalen. Som er en flade del af Aalborg. Og så kan vi se, der i baggrunden, der er høje bakker. 65 meter høje bakke. Og så kigger jeg den modsatte vej. Det er lidt svært at se her. Lige hvor jeg står, men der er også bakker derude. Så det er sådan set i en dal, hvor stenen ligger. Uha, dum boldtab af Højner, men heldigvis for ham. Ikke helt præcis skud. Jeg tror, der er cirka et minut tilbage i første halvleg. Klokken er i hvert fald 13.50, så kampen starter klokken 13, og afbrydelsen med skaden var vel 5-6 minutter, så der må være tale om 1-2 minutter tilbage. Ja, det var 10 sekunder, så du ikke engang 1 minut. Ja, ikke den mest chancerige første halvleg, heller ikke den mest målrige, men vi har da fået et mål og en god præcision af hjemmeholdet. Nu vil jeg sidde ned og slappe af i pausen. Jeg er også lidt træt af at stå op hele tiden. Så er vi klar til anden halvleg. På Sparekassen Danmark stadion her. Ja, jeg synes, der er mange stadioner, der hedder enten noget med Sparekassen Danmark eller Spar Nord. Det er som alle stadioner i Aalborg, de skal opkaldes efter banker. Sig lidt om, hvor meget magt banker har. Alle i Aalborg Portland, det er så Portland, det er opkaldt efter. En lille afveksling. Og så er der også Freja Parken, det er opkaldt efter noget bolighalløj. Er det Steakhouse Bolig, eller sådan noget, det hedder. Frispark der. Syntes jeg. Synes dommeren ikke. Men han slår sig uanset hvad. I pausen var jeg over på den anden langside lige for at sidde ned lidt, fordi der er ikke nogen siddepladser herovre. Så jeg kunne lige slappe lidt af. Få lidt at drikke, fordi der er varmt herude. Men jeg besluttede, at jeg alligevel hellere ville filme fra den her langside, fordi de er simpelthen for irriterende, de der store bokser, der står på den anden side. Det kunne I også se sidste gang, jeg var ude at filme. De dækker fra en femtedel af banen eller sådan noget. Herover der er der kun de der flag der, men de er sådan lidt nemmere at have med at gøre. Så er der en advarsel til sangspilleren. Det giver altså 10 minutter i undertal. Er det ikke den første advarsel i kampen? Det tror jeg faktisk. Så er der endnu en alvorlig skade. Han ligger også ned og har store smerter. Spilleren fra Hornbæk. Håber ikke, vi skal have fat i ambulancen en gang til. Det vil være lidt for meget, hvis vi skal have ambulancen ind to gange i samme kamp. Heldigvis gik det bedre dengang, han er oppe igen. Slet ikke så slemt som den sidste skade. Er det Rinok Hornbæks navne? Spilleren på deres navn, de står også inde på DBU Jylland. Der er bare et problem. Deres rygnummer er ikke med. Så selvom navnene står der, så har jeg ikke nogen chance for at finde ud af, hvem der er ved med alligevel. Bortset fra målmanden, det kan jeg regne ud. Så I må finde jer i, at jeg ikke har navnene på Hornbæk-spillere. Jeg har navnene, men jeg kan ikke koble dem til noget nummer. Så er det jo lige meget. Jeg kan godt fornemme i baggrunden, så højt som de der huse, de ligger, at vi er sådan lidt nede i en dal. Man kører også stejlt ned ad bakken derovre. Bakken derovre bagved der. Når man skal ned til banen. Jeg tror, banen ligger i 2 meters højde. Den ligger helt fladt. Og så omgivet af 50, 60, 65 meter høje bakker på begge sider. Der er scoret.
Jeg skulle lige til at sige, at Hornbæk har startet bedst i anden halvleg. Ja, på det sidste, der har Sangs målmand ikke haft en særlig god redningsstatistik. Mod Løgstør, der var der vel 5 skud, og de 4 gik ind. Sidste gang mod LKB, der tror jeg, at 2 ud af 4 gik ind, og i dag er det 1 ud af 1, der går ind. Jeg siger ikke, han er skyldig i målen. Han var skyldig i det ene mod Løgstør, tror jeg. Fordi han ikke kom ud til hjørnespark. Men ellers så, inklusive det her mål, er der nogen, han er lidt svært ved at gøre ved noget ved. Så lidt frustrerende for en målmand, når alle skuden de går ind, og man ikke rigtig kan gøre så meget. Ja, imod spiller chancer, men første chance, første mål. 1-1. Desværre kan jeg ikke sige, hvem der har scoret, men måske står det inde på DBU Jylland om lidt. Er lidt ufortjent, synes jeg. Men Sjange er også lidt uheldig for tiden med, at modstanderne de scorer næsten hver gang, de har en chance. Som sagt, mod Løgstør, det er vel 5 skud, 4 mål. Og sidste gang LKB, de scorer vel 2 ud af 4 gange, hvor de rigtig er farlige. Og Sjange også har flest chancer i den kamp. Men Hornbæk også startede aggressivt i anden halvleg. Mere fremadrettet, end de var i første. Har taget sang lidt på sengen. Ah, målmanden han sparker altid langt. Så kan sparke 100 meter i medvind. Jeg tænker på nummer 2 fra Aalborg Sang. Der står ikke nummer 2 på nogen af dem. Og så hørte de sagde, kom så Rafa. Er det ham der Victor Ræ fra forældre nummer 2? Det kan godt være, for jeg kan ikke huske, hvordan han ser ud, men det passer med hans navn, som lyder latinsk klingende. Han er jo lidt mørklød i det. Eller han er brun og har mørkt hår. Jeg tror faktisk, nummer 2, det må være Victor Rafael, så jeg har sagt, at han ikke var med, men det er fordi, der står, han skulle have nummer 8. Og ligesom sidste gang, så passer nummerne altså ikke. De sidste gang, der passer nummerne heller ikke helt dem, der stod. Altså, jeg ved ikke, om det er Victor Rafael, ham der, men jeg kan ikke huske, hvordan det ser ud. Men der var nogen, der råbte Rafa. Og den eneste, vi ikke har nummer på, står nummer 2, der står ikke noget, hvem han er. Så hvis vi bruger udelukkelsesmetoden, så kunne det være ham. Men der er sikkert nogen af jer, der ved det, hvis I er lokalt kendte det, og er vant til at se Sang og Victor Rafael. Ja, det er helt modsat først, eller nu er det Hornbæk, der dominerer og har bolden hele tiden, ligesom modsat første halvleg, hvor det var Sang, der dominerede her i bolden det meste af tiden. Så er de farlige ude på fløjen der. Er der ikke frispark? Nej, han lader spillet fortsætte. Jeg tror, der er fordel. Ja, i øvrigt, så synes jeg ikke, at tilskuer fremmede er specielt imponerende. Men nu er det også godt værd, at det kan være, at folk de laver andre ting i dag. Det er søndag, de er ude med familien. Måske er der flere tilskuer, hvis man spiller lørdag. Jeg ved det ikke. Men jeg synes, jeg har lagt mærke til de gange, jeg har set Chang på hjemmebane. Jeg synes, de har lidt færre tilskuer, end de har både i Vejgaard og Aalborg KFM og Aalborg Freja. Det er som de andre klubber, de har lidt flere tilskuere. Jeg ved ikke hvorfor. Måske er de lidt mere populære. Ui, det var farligt. Chang, de har betaler nok også lidt prisen for, at de fusionerede jo, og så blev de til FC Nordjylland, og så gik de konkurs og måtte starte helt nede fra Serie 6. Det kan de godt have mistet nogle fans-følgere på. Og så de unge. De følger måske nogle af de andre klubber, der har ligget højere op og måske været lidt mere inde i tiden.
det er bare sådan en indtryk, jeg har. Ikke? Det kan vi også se på Chance hold. Jeg synes, de er sådan lidt ældre spillere, end de er på de andre hold i byen. Og det kan godt være, at det er ikke sikkert, at Chance er helt så populær blandt de unge, som for eksempel KFM og Vejgaard og Aalborg Freja er. Til gengæld har de en rigtig stor seniorafdeling. Jeg synes, jeg har hørt om, det skulle være den største seniorafdeling i Aalborg. Så er der en tendens til Chang lige sådan lidt ældre klub end det er en gammel klub fra 1912, over 100 år gammel. Men er der også en tendens til, at medlemmerne er lidt ældre end de er de andre klubber? Det tror jeg, uden jeg kan sige det med sikkerhed. De har selvfølgelig også ungdomshold, som også er rimelig gode, men det er også mit indtryk, at Changs ungdomsafdeling den er ikke helt så stærk som for eksempel i Vejgaard og Aalborg KFM, hvor de også er ret stærke på ungdomsafdelingen. Men det kan være, at jeg siger noget sludder nu. Jeg synes bare, også når der er ungdomskampe rundt omkring, så synes jeg, man lægger mere mærke til både Vejgaard og KFM, end at lægge mærke til Chang. Og selvfølgelig har de jo ungdomshold herude. Ja, hvor mange tilskuere er der, jeg har ikke talt med jer. Jeg tror, der er færre end 100 faktisk. Der var omkring 150, måske endda tæt på 200 i går i Vejgaard. Og KFM, de har det også som regel over 100, når de spiller. De har Aalborg Freja tit 200 tilskuere. I hvert fald 150. Ja, mens der lige var et lille ophold i spil, så talte jeg faktisk tilskuerne til cirka 60-70 stykker. Ja, jeg kan ikke tælle alle helt præcis, men 60-70 vil I tro, det er. Og det er jo ikke særlig mange, i forhold til nogle af de andre. De er dobbelt så mange. KFM, Pejgaard og sådan noget. Det kan også have lidt med vejret at gøre. Der er godt vejr. Ja, jeg synes, da jeg var ude og se den mod Sæby, der var der lidt flere end der i dag. Og jeg synes også, der var lidt flere mod Løgstør end der i dag. Det er lidt mærkeligt, fordi det er topkamp. Skulle da gerne være lidt flere tilskuere, synes jeg. Men pyt, kampen er fin nok. Uanset om der er 60 eller om der er 200 tilskuere. Jeg synes bare, en topgang i Jyllandsserien 2 fortjener mere end 60-70 tilskuere. Et par hundrede skulle der gerne have været. Nu er jeg selv opvokset i en købstad med ca. 10.000 indbyggere. De havde også Jylland til at holde i min barndom. Der var aldrig under 200 tilskuere. Og når de lå i toppen, hvilket de også gjorde nogle gange, så var der måske 400 til nogle af kampene. Men sådan er også lidt mindre købsteder. Der er det jo som regel hele byen, der går op i deres Jyllandsserie-hold. Det er det jo ikke i Aalborg, fordi der er der mange andre klubber end Aalborg Chang. De fleste følger nok med i OB, og så er der nogen, der følger med Freja, og nogen vil hellere følge med Vejgaard, og nogen Aalborg KFM, og nogen i Nørre Sundby. Nogle i Skalborg, nogle i GU, nogle i B52, der er mange klubber i Aalborg. Han tager sig god tid til målsparket, Mathias Juhl. Spørgsmålet er, vil holdene være tilfreds med uafgjort? Man kan sige, de ligger nummer 1 og 2, så uafgjort er ikke nogen katastrofe. Så er der ikke nogen, der er stukket af fra de andre i hvert fald. Og ja, de vil da stadig gøre med i topstriden begge hold, hvis det bliver uafgjort. Så det er da et resultat, de godt kan bruge, men det er da altid bedre at vinde. Især fordi vi har nogle klubber, der kommer bagfra, der truer med at overhalde. KFM, for eksempel Løgstør, GU. Jeg mener faktisk, at KFM og Løgstør, de har spillet en kamp færre, og potentielt kan gå forbi de her to hold. Så de kan ikke hvile på laurbærrene, Chang og Hornbæk. Konnerup tilbage til Mathias Juhl. Er ikke en lidt frustrerende kamp for Mathias Juhl? Et skud, et mål, som man ikke rigtig kan gøre noget ved. Men jeg vil sige, det var ikke hans skyldige mål. Men det
bare frustrerende for en målmand, man ikke har noget at lave. Så får de en chance, der er man prisgivet. Men det kan være, at han får mulighed for at vise sig frem senere i kampen. Fordel åbenbart. Godt skiftet dus til Kok. Kok, der lagde op til det første mål. Ja, han kommer ikke forbi der. Ja, chancen her. Måske. Ah, lidt forkølet skud her. Var det Kasper Dus, tror jeg. Ja, det bliver nok i virkeligheden det meste af kampen, jeg får med. Og jeg gider heller ikke redigere en hel masse, fordi det tager så lang tid, så jeg skal til at klippe en hel masse fra. Det er nemmere bare at opleve det hele. Sådan lige klippe det hele sammen, så der bliver nogle naturlige overgange. Men ellers så bliver det nok næsten hele kampen, jeg får med, bortset fra måske i kvarters tid. Her i går i Vejgaard, der klagede Vendløses målmand over, der ikke var bolddrengen. Det er der altså ikke her i Chang. Jeg mener 2-0 målet sidste gang mod Løgstør, det var Morten Kok, der lagde op til det på et hjørne. Det var bare nede i modsatte ende. Åh, smart det der. Men det lykkedes ikke helt. Klokken er 14.31. Teoretisk set skulle det betyde, at der var 14 minutter tilbage af kampen. Men nu tror jeg også, at anden halvleg blev lige 5 minutter forsinket, fordi at, vi havde en skade i første halvleg. Så mit bud er, der nok er 20 minutter tilbage nu. Og ikke, ikke 15, som det nok skulle have været. 14-15. Konnerup, han fik et trælår. Han forsøger at løbe sig varm, men jeg tror, han skal skiftes ud. Ja, nu ligger han så også ned. Ja, Konnerup må udgå med et trælår. Så lidt handicappet i centerforsvaret nu, Jean. 20 igen, så passer med, hvad jeg gættede på. Jeg sagde, det var nok 20. Det har været en okay kamp, men ikke ligefrem det helt store festfyrkeri, men det har det bestemt heller ikke været en dårlig kamp. Men der kan nu også ske noget endnu. Nej, så får han en redning der, Mathias Juhl. Første redning i kampen. Det må være dejligt for ham at få lov til at vise sig frem, når man ikke har haft noget at lave. Giv os lidt selvtillid. Ja, det er Hornbæk, der lige har fået et lille overtag. En lang bold op mod ham Malte der, men der bliver clearet. Olli. Så hedder han nok Oliver nummer 4, kan vi regne ud, når man bliver kaldt Olli. Ja, nu er målmanden gået rundt i bolden med 20 sekunder. God tid. Tydeligt, at Hornbæk ikke er utilfreds med urekøret. Men det er da bedre at vinde. Især fordi vi har nogle hold bagved, der truer disse to hold. Hvis det bliver uafgjort, så kan de risikere at blive overhalet af Aalborg KFM og Løgstør, som ligger lige bagved den. Og ovenkøbet har en kamp i hånden, fordi de har spillet 6, for dem her har spillet 7 begge to. Det må være, fordi KFM og Løgstør, de har en kamp, der er blevet udsat. Nu har jeg også set Chang 4 gange i år. Det kan godt være næste gang, jeg skal måske se KFM eller sådan noget.
Sange er underholdende nok, og det er nogle gode kampe, men måske skulle jeg også lige se nogle af de andre hold. Jeg har set Chang 4 gange kun. KFM kun 1 gang. Så måske skulle jeg lige give KFM en chance næste gang. Nu må vi se. Men Chang har også fortjent opmærksomheden, da de ligger i toppen. Så fortjent nok, at de får lidt opmærksomhed. Godt tempe der, Malte. Bolden tilbage til Kok. Godt indlæg. Ej, han rammer den slet ikke. Nummer 11 der. Er det ikke Nygaard, han hedder? Er det jo ellers målscoren, nummer 11? Til 1-0. Vi skal have det mål nu. Flytter op for Inger sangspillere. Jeg tror, det var toren. Så. Det lyder til sang. De går efter sejren. Det bør de også gøre, de er på hjemmebane. Så også efter spillerchancer, synes jeg også, at Chang burde gå efter sejren. Selvom Hornbæk, de har godt nok taget lidt over i anden halvleg. Også havde en stor chance før, hvor Changs keeper fik afværet. Her får en gang skyld lidt usikker clearing med fødderne af Mathias Jørgensen, der plejer at være god med fødderne. Men ingen er perfekt. Han kan også lave fejl med fødderne. Langt over. Ja, solen er forsvundet i sidste kvarter, og nu har vi fået lidt skydække. Men på måden er meget rart. Også fordi jeg blev sådan lige lidt halv solskoldet de sidste par dage. Fordi jeg havde glemt at tage solcreme på, både ude i Nørre Halnekop og i går i Vejgaard. Jeg har så taget på i dag, men i dag er det måske mindre nødvendigt nu, der er kommet skygge. Skygge var der ikke meget af i går, ude i Vejgaard. Ja, hvem er egentlig favorit til at rykke op? Jeg synes, det er svært at sige. Jeg synes simpelthen, de er så jævnbyrdige. Der er en 4-5 hold i rækken. Jeg synes, der er stort set lige gode, og de kan slå hinanden alle sammen. Så det er svært at spå om. Chang, de virker meget stabile, men de har ikke det topniveau, som for eksempel KFM har. De har nogle kampe, hvor de går helt amok og vinder 4-0 og 6-0. Det har Chang jo ikke haft. Men Chang er lidt mere stabil. De har heller ikke haft de der udfald, som jeg synes KFM de også har, hvor de, der kan de også lige pludselig tabe stort. Det har Chang jo ikke gjort. De har tabt 2 kampe knebent. Så jeg synes, det er svært at spå om. Chang er lidt mere rutinen. Og KFM, det er mere de ungdomlige, gå på mod og tempo. To forskellige spillestiler. Og Hornbæk, ja, viser sig også som et solidt hold i dag. Og Løgstør gjorde det også godt, da jeg så dem. Så hvem var favorit til at rykke op? Jeg ved det ikke. Og så er der Gu, dem har jeg ikke været ude at se, men de spiller også ind imellem god fodbold. Hvis jeg skal spille på det, så vil jeg sige, at det er de to her, så er det Aalborg KFM, og så er det Løgstør. Det er også dem, der ligger top 4 nu. Jeg tror lige, de mangler det sidste. Og ja. Hvis jeg skal spille på hvem, jeg tror, der rykker op, så er det de fire hold, der kommer til at kæmpe om det. Og det kan godt blive helt til sidste spillerunde. De er meget jævnbyrdige. Løgstør, de er... Ja, de har ham der Røge der, og så har de har nogle rigtig farlige angribere. Jeg synes også, de har en god målmand. Men jeg synes også, Chang, de har gode spillere på stort set alle pladser. Jeg synes ikke, de sådan har nogle direkte svage punkter. KFM, nogle unge, meget, meget hurtige, teknisk gode spillere. Jeg tænker, at de er urutinerede. De kan også have en off day, så taber de 6-1, som de vist gjorde. Var det ikke gul eller sådan noget? Og så slår de så Hornbæk 4-1. KFM har også slået Hornbæk 4-1. Det er også imponerende. Så hvis det er topniveauet, det sætter, så vil jeg sige, at KFM er dem, der har det højeste topniveau i rækken. Hvis det er rutinen, og så er det måske Chang, der er favoritter.
Men Hornbæk gør det også godt i dag, i hvert fald her i anden halvleg, hvor de kommer meget mere med. Men om et par runder, så er vi klogere, og nu er vi midtvejs, når vi kommer op, hvor der kun er en 4-5 kamp tilbage, så begynder vi at kunne ane, hvem det er, der slår som oprykning. Stadig lige lidt tidligt, fordi det er så tæt. Når jeg står nede på baneniveau i dag, så er der måske ikke så meget overblik. Men det er simpelthen fordi, selvom der er en tribune oppe på den anden side, hvor jeg så kunne stå 3 meter op og få lidt mere overblik. Jeg synes, de er så irriterende, de bænke der. Det ligner nærmest nogle busskuer. Hej! Nu har jeg rost Mathias Juhl Sørensen for sit spil med fødderne. Det siger lidt om, at man skal aldrig tage det for givet. Bare fordi man er god mod fødderne, så har man altid kontrol over det. Det var noget af en foræring. Ja. I hele taget synes jeg ikke, han har været alt for heldig i de kampe, jeg har set med ham. Har han egentlig ikke haft ret mange redninger og har været skyld i 2 mål i de 3 kampe, jeg har set ham. Eller 2 kampe, det er anden gang, jeg ser ham. Han spillede jo ikke mod Sæby og KFUM. Der var det ikke ham, der stod. Men han har kostet et mål både i dag og den mod Løgstør. Uden at have ret mange redninger, så egentlig har han ikke sådan imponeret mig helt vildt meget, Mathias Juhl Sørensen. Men han imponerer mig med fødderne, men så laver han den her, så kan man sige, okay. Så ved jeg ikke, hvis han laver sådan en, er han så god med fødderne alligevel. Ja, det synes jeg, han er, men der sover han altså der. 2 minutter tilbage plus tillægstid. Så er det nok 5 minutter tilbage. Man ikke har lagt 3 minutter til. Der har ikke været helt store afbrydelser, som vi så i første halvleg. Men der skal nok være en 3 minutter tillægstid. Måske 4. Det var en kæmpe chance, Vinterberg fik der. Og kan de nå det nu? Nu vil chancen selvfølgelig være tilfreds med uafgjort, når de er bagud 2-1. Jeg synes, det er lidt ærgerligt nederlag for Chang. De havde godt styr på det i første halvleg. Set over hele kampen har de jo haft flere chancer. De andre har haft 2 chancer og scoret 2 mål. Fordi det første var en chance, så havde målmanden en god redning. Men det tredje mål, eller det tredje mål i kampen til 2-1, det var jo ikke engang en chance, det var bare en foræring. Så det er sådan set 2 mål på 2 chancer, de har fået. I det hele taget, Chang, de kampe, jeg har set der, de giver mål væk på ingenting. Det er måske også en svaghed. Også mod Løgstør, der gav de os også mål væk på ingenting i en kamp, hvor de dominerede. De spiller ellers meget godt, men det er noget, de skal have ret, hvis de skal rykke op. Lad være med at give de der billige mål væk, som de har givet væk, både i dag og mod Løgstør. Og delvis også mod LKB i midtugekampen, der var på TV Fritid. En kamp, som de også styrer, hvor modstanderen igen får sådan forholdsvis nemme mål. Det var så også en god mål, men igen, det var ikke mange chancer, at Gistrup de skulle bruge for at score 2 mål. I kampen var inde 2-2. Hvis sådan en chance skal selv bruge en del chancer for at score, og modstanderen de skal nærmest kun have en halv chance, så scorer de mod dem. Og det har vi set nu i flere kampe med Chang. Det kan også være en tilfældighed, det behøver ikke. Der behøver ikke være noget mønster i det. Det kan være, hvis jeg rammer Chang i 3 andre kampe på et andet tidspunkt, så kan det være, at det er modstanderen, der brænder den ene chance efter den anden, og så er Chang, der er effektiv. Men de kampe, jeg har set med Chang her de sidste par kampe, der har de fået for lidt ud af deres ellers udmærket spil. Også i dag, hvor jeg synes, de har spillet chancer til mindst et point. Ja, så er vi nok ved at være inde i overtiden. Fire minutter er der lagt til.
Ja, så er der tid nu. Men ikke meget tid. Der er ingenting. Der er ikke noget. Ja, jeg synes altid, at Jean har for sent uafgjort, men det er der ikke noget, der hedder. Igen i dag. For jeg er et dumt mål til modstanderen. Og brænder selv for meget. Ligesom Ulf Stør. Og de også skulle have haft mere ud af det. Hvad kan man sige, i starten af sæsonen, der var det omvendt, der var det Sang, der havde marginalerne med sig. De vandt jo to mål i overtiden mod... De vandt på to mål i overtiden, både mod Sæby og mod KFM. Nu er heldet så bare lige vendt, nu er det dem, der har marginalerne imod sig. Så det svinger jo. Ja, ja. Morten Kok, kom så. Der er vel 3 minutter nu. Begynder virkelig at knibe nu. Ja, skal være helt ærlig, så tror jeg ikke, de når det. Det bliver måske 3-1 på en kontra. Ah, det er godt taklet. Ja, der er nok cirka 2 minutter tilbage nu. Det er vel 2 minutter siden, at de sagde, at der var 4. Slag på tasken. Og nu er Mathias Juhl Sørensen, målmand, gået med frem. Det kan han jo også lige så godt. Det siger, at han er så god med fødderne, så hvorfor ikke udnytte det til at score? Så kan han blive tilgivet sine fejl ved målet, hvis han går frem og scorer. Der får de hjørnespark. Skal vi så se Mathias Juhl Sørensen score? Det kunne være en fin oprejsning frem efter... For det er sådan ved målet før. Ja, nu siger jeg ikke, det kun var hans skyld. Tilbagelæggen var måske heller ikke så god. Han blev også lidt presset der. Så er sidste chance, tror jeg. Så kom den! Det var så ikke målmanden, der scorede. Ja, fed afslutning på kampen. Det er også fortjent nok, synes jeg. Det er lige lidt hårdt for den, hvis de skulle tabe. Trods alt det har været en jævnbyrdig kamp, og måske omkøbet lille overtag til Chang. Så er sidste chance, tror jeg. Så kom den! Det var så ikke målmanden, der scorede. Ja, ja. Så har det været en god kamp. 4 mål. Faktisk en fin topkamp, vi har fået her. Også dejligt for målmanden, at hans fejl ikke koster så dyrt. Og han havde også en god redning, skal vi huske på et tidspunkt, hvor der stod 1-1. Og han er også lidt med i målet her, fordi han går med frem og skaber kaos i feltet, så også lidt kredit til målmanden her, skal jeg sige. Selvom han kostede Hornbæks 2-1-mål, så er han jo med til at skabe de her mål ved at gå frem og skabe ekstra pres. Så ja, ja, han vil nok også være glad for, at hans fejl ikke koster så dyrt, som den så ud til. Hvor langt er det tilbage? 1 minut måske? Ja, nu synes jeg faktisk, det var en god kamp. Få 4 mål og spændende. En rigtig topkamp hver dag. Ja, det var stadig en god kamp, selvom Hornbæk havde vundet. Jeg sparer 2-2 mere før. Ja, der er ingen grund til at fortryde, jeg tog herude. Det har været en fin kamp, synes jeg. Præcis så tæt og spændende, som jeg havde regnet med. Og momentvis også god fodbold. Ikke noget brav af en kamp, men bestemt en god Jylland-seriekamp. Ligesom det også var det, da de spillede mod LKB, da den var på TV-fritid. Jeg mindede faktisk lidt om den her. 2-2, ja. Jeg tror faktisk, det lyder som en chance, de er mest tilfredse. Det er dem også fair nok, når de scorer i sidste minut. Man ser det over hele kampen. Færre resultat, synes jeg, og det er begge hold. Holder sig med i toppen. Målmand, han laver sig nok lidt over... Gæsternes 2-1-mål, men han kan jo så være glad for, at de fik udlignet til sidst, så det ikke kostede så dyrt. Og han var også med til at skabe målet der, gå med frem og skabe ravage.
en fin kamp her. 2-2 mellem Chang og Hornbæk.